Den prædiken, jeg holder i dag, den har jeg aldrig holdt før. Den er helt nylavet. For jeg blev jo pludselig bedt om ikke jeg kunne tage gudstjenesten. Så jeg må til at lave en ny prædiken. Jeg kiggede ellers min gamle prædiken igennem. Jeg synes ikke, der var noget. Nej, dem havde jeg ikke lyst til at holde igen. Så jeg var nødt til at lave en ny. Så det har jeg gjort. Jeg synes, det er en meget stor glæde at læse om, hvordan Gud elskede sit folk, og hvad hans formål var med at udvælge et folk, som skulle være hans. Og i Moses holder sin store tale, den sidste tale for Israel, før han skulle gå op på Nebobjerget, hvor han skulle dø. Så fortæller han om Gud, hvorfor Gud førte dem ud af Egypten, og hvorfor han ville lede dem ind i Kanaans land. Han fortæller dem, hvordan Gud ønskede at være sammen med dem, bo hos dem i helligdommen, og hvorfor han ville have dem som sit specielle, hellige ejendomsfolk. Vi skal prøve at læse. Vi skal prøve at bladre op. Hvis du har din bibel, kan du bladre op til 5. Mosebog. Vi sætter stadig bid på den her, men det er der så. 5. Mosebog, kapitel 7, fra vers 6 af. Der siger Moses til dem, for du er et helligt folk for Herren din Gud. Der har Herren din Gud udvalgt af alle folk på jorden som sit ejendomsfolk. Og det er ikke fordi, at I er større end alle andre folk, at Herren fattede kærlighed til jer og udvalgte jer, for I er de mindste af alle folk. Men fordi Herren elskede jer og ville opfylde den ed, han tilsvor jeres fædre, så førte han jer ud med stærk hånd og udfriede dig af trællehuset af Egypterkongen Faraos magt. Så Moses fortæller dem meget tydeligt, hvorfor Gud førte dem ud af Egypten og gjorde dem til sit specielle folk. Det var i virkeligheden, det ser ud til, at det er en plan, som han har lagt lang tid før, at han ledte dem ud af Egypten. For han minder dem om, at det er noget, han havde lovet deres fædre, at han ville gøre. Men han siger også, at I blev ledt ud, fordi Gud elskede jer. Og så siger han om dem allerførst, at de er et helligt folk for Herren. Det ser ud til, at Gud ønsker at have et helligt folk overgivet til at tjene ham. Vi finder ud af, ved at læse at i Bibelen, at Gud kalder israelitterne for sin menighed. Den bliver samtidig kaldt menigheden i ørkenen. Og udtrykket menighed, som på græsk hedder ekklesia eller ekklesia, hvordan man nu udtaler det. Det er ikke en menighed, er ikke en bygning af sten, men det er en samling af mennesker, som er Guds folk. De er elsket af Gud, de er udvalgt af ham til at være hans folk, og han har et formål med dem. Så hvornår er man en del af Guds menighed i dag? Hvornår er vi det? Vi skal prøve at finde ud af det. Vi skal prøve at finde ud af det fra Det Nye Testamente. For det er Peter, som taler om Kristus. Han taler om dem, som er kommet til tro på Jesus. Det taler han i virkeligheden om i hele det første kapitel af sit første brev. Og så siger han i 1. Peter kapitel 2, vers 9. Men I
altså de, som er udvalgt og er kommet til tro på Jesus, I er en udvalgt slægt, et kongeligt præsteskab, et helligt folk, et ejendomsfolk, for at I skal forkynde hans guddomsmagt, han som kaldte jer ud af mørket til sit underfulde lys. I som før ikke var et folk, men nu er Guds folk. I som ikke fandt barmhjertighed, men nu har fundet barmhjertighed. De kristne, som har taget imod Jesu frelse ved tro på ham, de er nu Guds menighed, siger Peter. De er Guds folk. De er endda hans udvalgte ejendomsfolk. Før de blev kristne, var de ikke Guds folk. Men det er de nu. Og der er også et formål med den menighed, som er beskrevet mange steder i Det Nye Testamente. Her siges, at de er et ejendomsfolk, for at de skal forkynde hans guddomsmagt, som kaldte dem fra mørket til sit underfulde lys. Og så kan vi jo spørge, er det vi primært er i gang med som en menighed? At forkynde om Guds kraften, der har kaldt os ud af mørket til hans underfulde lys. Hvis vi læser lidt videre her i Peters brev, så siger han, at hedningerne skal se de kristnes gode gerninger. Og en dag skal de prise Gud for det. I virkeligheden siger Jesus noget lignende i bjergprædikenen. I Matthæus kapitel 5, vers 16. Vi skal prøve at se det. Således skal jeres lys skinne for mennesker, så de ser jeres gode gerninger og prise jeres far, som er i himlene. De fleste af jer har nok bogen Mesterens efterfølger. Vi ved, der er patriarker og profeter, så er der profeter og konger, som er, de to de omhandler det gamle testamente. Så er det Jesu liv, og så efter Jesu liv kommer bogen Mesterens efterfølger, og så kommer bogen Den store strid. Og jeg fandt i Mesterens efterfølger et helt kapitel, som omhandlede Guds formål med sin menighed. Det er det allerførste kapitel i bogen. Vi skal prøve at læse lidt fra det. Side 11. Så står, at menigheden er den hjælp, Gud har anvist til menneskers frelse. Den blev oprettet for at tjene, og det er dens opgave at bringe evangeliet ud i verden. Fra den første begyndelse har det været Guds hensigt, at hans fylde og hans fuldkommenhed gennem hans menighed skulle genspejles for verden. Menighedens medlemmer, de som han har kaldt ud fra mørket til sit vidunderlige lys, skal være vidner om hans herlighed. Det er virkelig en fantastisk, det der står her. Det kan man læse mange gange. Hvordan Guds menighed er beskrevet, og hvad formålet er med den. At den skulle bringe evangeliet til verden. Lad os prøve at gå over til side 12. Der står, at menigheden er Guds fæstning, hans tilflugtssted, midt i en oprørsk verden. Så Gud har oprettet en menighed som en fæstning for hans folk. Og igen på side 12. Gud oprettede en pagt mellem disse vidner. Det er vidnerne fra den mørke middelalder. Han oprettede en pagt mellem dem og sig selv. Og han forenede menigheden på jorden med menigheden i himlen. Han har udsendt sine engle for at styre sin menighed. Og så står der så dejligt, helvedes porte har ikke været i stand til at besejre hans folk.
Den synes jeg godt, man kunne tænke på i nogle minutter, men det har vi ikke tid til. Lad os prøve at tage en mere. Der står, men menigheden kan synes svækket og ufuldkommen, så er den dog det eneste, som Gud på en særlig måde skænker sin højeste omhu. Den er skuepladsen for hans nåde, hvor han fryder sig over at åbenbare sin magt til at forvandle hjerterne. Og så er der et meget interessant vers i Åbenbaringsbogs 1. kapitel, vers 20. Der står hemmeligheden om de 7 stjerner, som du så i min højre hånd, og om de 7 guldlysestager er den. De 7 stjerner er de 7 menigheders engle, og de 7 lysestager er de 7 menigheder. Nu i det Johannes ser Jesus i synet på Patmos, så ser han ham gå rundt mellem 7 guldlysestager, som han så fortæller Johannes er et billede på de 7 menigheder. Og Jesus er vist som en tjener, der er til tjeneste for sine menigheder i helligdommen i himlen. Man får det indtryk, at Jesus er meget interesseret i sine menigheder, og det kan man jo så sådan set godt forstå. Det var jo dem, han gav sit liv for. Han beder Johannes om at skrive til de 7 menigheder, og når man læser det, viser det, at Jesus kender disse menigheder rigtig godt. Han går mellem dem i den himmelske helligdom. Han kender dem ud og ind. Nu de 7 menigheder i Åbenbaringsbogs 2. kapitel og 3. kapitel, det er 7 bogstavelige menigheder i Lilleasien. Men det er ikke alene de menigheder, som fandtes. Det er ikke alle de menigheder, der fandtes i det område, som er nævnt. Der var virkelig mange flere, som vi kender fra apostlenes gerninger, som ikke er nævnt. Men de 7, som er udvalgt, og de bliver beskrevet, og der bliver skrevet til dem. De 7 menigheder ser også ud til at repræsentere 7 perioder af den kristne menigheds historie, helt fra Jesu himmelfart og til hans genkomst. Jeg skal prøve at se, jeg fandt et skema. Det fandt jeg i den dejlige bibel, som jeg købte til årsmødet, Andrews Study Bible. Der var det skema her om de 7 menigheder. Der er Efesus, der er Smyrna, Pergamum, Thyatira, Sardes, Philadelphia og Laodikea. Og Efesus er den første, og man siger, at den dækker tiden fra år 31 til år 100. Og det, der står om den, er, at den har svigtet sin første kærlighed. Smyrna fra år 100 til år 313, det var forfølgelsens tidsperiode. Så er der Pergamum fra 313 til 538, der går man menigheden på kompromis. Alle mulige slags kompromiser. Thyatira 538, 517. 517, det er et tal, som ringer i vores ører, for det var der, hvor Martin Luther slog teserne op på kirkedøren i Wittenborg. Der er menigheden kommet dertil, hvor den er korrupt. Og det er måske derfor, at Martin Luther slår teserne op på kirkedøren i Wittenberg. Så er der Sardes 517 til 1755. Man skulle tro, at efter reformationen, så er det hele så godt. Men der står, at menigheden lider af at være åndelig død. Så er der Philadelphia, som i virkeligheden betyder broderkærlighed. Fra 1755 til 1844. Den bliver omtalt som trofast. Og så vidt jeg husker, er der ikke nogen dårlige sider, der bliver fremhævet ved den menighed. Så er der Laodikea, som er den sidste menighed. Vi kan sige, at vi tilhører sådan set den sidste menighed. 1844 indtil Jesu genkomst. Den er omtalt som lunken. Det er ikke det lunken, vi har herude i Pejhede, men det er en anden form for lunkenhed. Nu samtidig med, at det ser ud til, at menighederne dækker disse perioder, så kan alle menighederne bruges når som helst
og de kan bruges til personlig, åndelig opbyggelse, det der bliver sagt om dem. Man kan også lave et skema over hver menighed, og det kan man gøre for ens egen skyld, hvor man prøver at analysere, hvad er det egentlig, der står om hver menighed? Hvad er det, der siges, og hvad siger Jesus til dem? Og jeg har lavet et skema. Det er menighedens navn, det er perioden, og så er der den, der taler. Fordi ham, der taler, selvom det er Jesus, så fremtræder han på forskellige måder fra den ene menighed til den anden, og det er det, der gør det så spændende. Og så giver Jesus den ros. Der er nogle menigheder, der ikke får ros, og han giver dem også ris. Det er ikke alle, der får ris. Og så er der en opfordring, og så er der løn for sejr. Det skema kan man bruge, når man vil analysere disse 7 menigheder. Og vi vil ikke gå igennem alle 7 i dag, for det vil vi ikke blive færdige med, før klokken der var 2-3 stykker. Så det har vi jo ikke tid til. Vi vil begynde med den første menighed, som er Efesus. Og Efesus var en meget stor by på Johannes' tid. Man mener, den havde 250.000 indbyggere. Det vil sige, at den har været større end Aalborg. Og den har været meget større i udbredning, fordi man byggede ikke højt op. Så det har været en stor by, 250.000 indbyggere. Den var hovedstad i provinsen Lille Asien. Den havde 2 templer til tilbedelse af kejseren, fordi man ønskede at have et godt forhold til kejseren i Rom. Den havde 15 hedenske templer, indviet til forskellige hedenske guder. Og så havde den det store Artemis-tempel, som vi hører om i Apostlenes Gerninger, som folk valgfartede til hvert år. Det var som den store, det er ikke store bededag, det var den store Artemis-festival. Og templet var en stor indtægtskilde for Artemis' sølvsmede. Men folk i Efesus var også temmelig velhavende, og de dyrkede materialismen. Og det påvirkede også menigheden. Måske er det en af årsagerne til, at de virkelig havde svigtet deres første kærlighed. Vi vil begynde med ham, der taler. Så vi prøver at følge det skema der. Åbenbaringen 2:1. Han, som holder de 7 stjerner i sin højre hånd, og vandrer mellem de 7 guldlysestager. Det er ham, der taler til menigheden. Hvem er han? Det er Jesus, som er beskrevet i Åbenbaringen kapitel 1:20, som vi læste lige før. Han er mellemmand, som er til tjeneste for sine menigheder i helligdommen. Og det første, han gør, det er meget interessant. Han roser sin menighed. Lad os prøve at se rosen. Åbenbaringen kapitel 2, vers 2. Der siger han, så jeg kender dine gerninger og din møje og udholdenhed, og ved, at du ikke kan døje de onde, og at du har prøvet dem, der påstår at være apostle, men ikke er det, og har fundet, at de lyver. Så hvem var det, som udgav sig for at være apostle allerede på Paulus' tid? Der var nogen, som rejste rundt fra menighed til menighed for at tjene penge på det. Det var grunden til, at Paulus ikke ville være menigheden i Efesus til byrde. Han ville ikke have, at de skulle sige, at han bare kom for at have det godt med, at de skulle give ham alting. Så han arbejdede som teltmager. Nu disse omrejsende forkyndere, de forkyndte et anderledes evangelium, end det Jesus havde bedt apostlene forkynde. For nogen var det frelse ved gerninger i stedet for frelse ved tro. Og for eksempel for judaisterne, de troede jo, at alle mennesker, alle kristne skulle blive jøder for at blive frelst. De skulle omskæres, de skulle holde Moseloven, de skulle holde alle de mundtlige overleveringer osv. Men så
så siger Jesus her, at de har fundet ud af, han roser dem for, at de har fundet ud af, at de lyver. Nu, vi har i dag mange steder i verden nogen, som kalder sig mega-church pastors, altså kæmpestore menigheder. Nogle er milliardærer af disse forkyndere, og ejer flere store jetmaskiner og kæmpe villaer og store dyre biler. De kører ikke rundt i Volvo, det skal være Rolls Royce. Det er frelse ved at give gaver til korrupte forkyndere. Det var samme slags forkyndere i den første kristne menighed, som kun forkyndte for at tjene penge på det. Så det er ikke noget nyt, det vi ser i dag. Men Jesus siger, at de i Efesus heldigvis har fundet ud af, at de er fulde af løgn, og de slet ikke er Jesu apostle. Så bliver der givet lidt mere ros. Det er det 3. vers. Du har udholdenhed og har døjet meget på grund af mit navn, og er ikke blevet træt. Det er jo meget positivt, at Jesus kan sige, at menigheden har holdt ud. De har holdt fast ved Jesu lære på trods af alle de falske forkyndere. Og så kommer der lidt ris. Så det vi så i skemaet, og der var ros og der var ris. Så kommer der lidt ris i det 4. vers. Men jeg har det imod dig, at du har svigtet din første kærlighed. Og læg mærke til, der står ikke, at du har mistet din første kærlighed. Der står, at du har svigtet den. Og så kan vi lige fundere lidt over, hvad forskellen er. Men det ser ud til at være meget slemt, at have svigtet sin første kærlighed. De har nemlig ikke dyrket den. De har svigtet den første kærlighed til Jesus, for de har ikke dyrket denne første kærlighed. Du tænker på et ægteskab. Hvis ikke man dyrker kærligheden, så svigter man noget. Kærligheden skal dyrkes, ellers så svigter man den. Og det holder Jesus dem til regnskab for her, at de har gjort. De har undladt at dyrke den og forstærke den, deres kærlighed til ham. Er der noget for os, som er mere vigtigt, end at dyrke den første kærlighed til vor frelser? Det kan vi jo tænke på. Budskaberne til de forskellige menigheder er ikke bare til den specielle tid, men de fortæller også til enhver tid, hvor galt det kan stå til, uden vi måske tænker på det. Så er der en opfordring. Så vi har nu fået rosen, og vi har fået risen, så kommer opfordringen. Husk derfor på, hvorfra du er faldet, og omvend dig og gør de gerninger, du først gjorde, ellers kommer jeg over dig og flytter din lysestage fra dens plads, hvis ikke du omvender dig. Tænk på, hvordan det var i den første tid, og få dit liv lavet om. Begynd at dyrke den første kærlighed igen. Og hvad betyder det, at lysestagen vil blive flyttet? Vil den blive flyttet uden for helligdommen? Eller hvad vil der ske? Det ser ud til, at der vil ske noget med menigheden i forhold til Kristus, hvis ikke der gøres noget ved det, som Jesus har snakket om. Menighedens forhold til Kristus vil gå i stykker. Og hvis lysestagen vil blive ført uden for helligdommen, så er der ikke nogen midlertjeneste for den menighed mere. Men så kommer der en ros igen. Men det fortrin har du, at du hader
nikolaiternes gerninger, som jeg også hader. Hvem var nikolaiterne? Jo, vi kan læse om en person, som hed Nikolaus i Antiochia. Han var en af de 7 fattigforstandere fra Jerusalem. Han var faldet fra troen for at undgå forfølgelse. Han lærte, at man godt kunne praktisere flere af de hedenske ritualer, for eksempel spise afguds offerkød og deltage i deres offertjenester. Men Jesus roser menigheden for at have taget afstand fra det der. Han roser dem for, at de hader nikolaiternes gerninger. Så kommer opfordring nummer 2. Åbenbaring 2:7. Den, der har ører, skal høre, hvad ånden siger til menigheden, eller til menighederne. Det bliver sagt til alle menighederne. Det ser ud til at være meget vigtigt, hvad ånden ønsker at sige til menigheden, og hvordan han ønsker at oplære menigheden. Så vi skal høre efter, hvad ånden forsøger at fortælle os. Og så kommer det sidste, det er løn for sejr. Den, der sejrer, vil jeg give at spise af livets træ, som står i Guds paradis. Det er jo utrolig positivt, at hvis bare vi vil lytte til det, Jesus siger, så betyder det et evigt liv i Guds paradis, hvor vi får lov til at spise af livets træ. Man kan læse budskabet til den første menighed igen og igen og blive meget beriget af det. Og vi springer nu til den sidste menighed, fordi tiden løber, og vi kan ikke nå dem alle sammen. Den sidste menighed, som vi så, det var Laodikea, og byen lå ved handelsruten mellem Efesus og helt over til Syrien. Og byen blev meget rig ved handel. Byen var også kendt for sin store beklædningsindustri. De lavede hvide klæder. De havde også stor bankvirksomhed, hvor de opbevarede mængder af guld. Dernæst var de også berømte for deres lægeskole, som producerede øjensalve, så kunne hjælpe for visse øjensygdomme. Men på grund af byens handel, industri, bankvirksomhed, lægeskole, var befolkningen blevet meget stolte. Vi kan det hele. Da byen blev ramt af jordskælv omkring år 60, der nægtede de at få hjælp fra nogen andre. Vi kan godt klare det selv. Vi gør det selv, og de byggede selv byen op. Men de havde et problem med deres vandforsyning. Så de fik vand ved hjælp af en vandkanal eller en akvadukt fra Hierapolis' varme kilder, som så blev ledet til Laodikea. Og de fik også koldt vand fra Kolossaer, hvor det kolde vand det kom ned fra bjergene. Men når vandet var nået til Laodikea, var det blevet lunken. Og det var lige meget, om det var kolde vand, eller det var det varme vand, der kom, så er det blevet lunken. Og læg mærke til, hvordan Jesus bruger disse informationer til at hjælpe dem på det åndelige plan. Det skal vi kigge bare en lille smule på. Laodikea-perioden er fra 1844 ind til Jesu genkomst, så vi er i den periode. Og vi skal se på ham, der taler. Hvem er ham, der taler? Det siger amen. Det er troværdigt og sandro vidne. Guds skabnings ophav. Vi er kommet til en tid, hvor man ikke længere tror på Gud som skaber af himmel og jord, men man tror på udviklingslæren. Men Jesus er stadig Guds skaberværks ophav. Han er skaberen, og det er ham, der taler til sin menighed. Og læg mærke til,
at der er ingen ros til den menighed. Det er lidt skærende at finde ud af, synes jeg. Der er ingen ros. Men der kommer noget ris. Det har vi her fra vers 15 til 17. Jeg kender dine gerninger, du er hverken kold eller varm. Gid du var enten kold eller varm. Men nu, da du er lunken og hverken varm eller kold, vil jeg udspy dig af min mund. Siden du siger, jeg er rig, jeg har samlet til huse og mangler intet, og du ikke ved, at hvis nogen er elendige og ynkelige og fattige og blinde nøgen, er det dig. Egentlig en forfærdelig beskrivelse af menighedens tilstand. Derfor kommer der også en opfordring. Den har vi fra det 18. vers, hvor Jesus siger, så råder jeg dig til hos mig at købe guld, der er lutret i ild, for at du kan blive rig, og hvide klæder at iføre dig, for at din nøgenheds skam ikke skal ses, og salve til at salve dine øjne med, for at du kan se. Alle dem jeg elsker, revser og tugter jeg, vær nidkær og omvend dig. Se, jeg står ved døren og banker på. Hører nogen mig og åbner døren, vil jeg gå ind til ham og holde måltid med ham, og han med mig. Så Jesus er meget præcis i det, han siger. Køb guld af mig. Hvad er guldet for noget? Det er guld, siger han, lutret i ild. Hvad er det et billede på? Og Peter taler om det i 1. Peter kapitel 1, vers 6 og 7, om tro, som er prøvet og beriget gennem mange slags prøvelser, altså prøvelsens ild, som er langt mere værd end det forgængelige guld. Og Paulus taler om en tro, der er virksom i kærlighed. Galaterne 5:6. Er det den tro, de skal have fat på? Har de i virkeligheden mistet troen? Og det er derfor, de også skal som det næste købe hvide klæder. Så nævner han som det næste, som er hans retfærdighed, der tilbydes os, og som kan dække over vores syndighed, hvis vi vil tro på ham. En retfærdiggørelse af tro på Jesus. Har de virkelig mistet troen, så de også har mistet retfærdigheden og er helt nøgne? Det er jo det, han siger om dem, og derfor råder han dem til at gøre noget ved det. Og så det næste, han siger, det er, at de skal købe øjensalve. Ikke den, de selv laver, men en anden form for øjensalve. Nu, hvem er det, som hjælper os med at forstå åndelige ting? Er det ikke Helligånden? Er det i virkeligheden en opfordring til at bede om Helligånden, at vi må blive fyldt med Guds ånd, som vil lede os til at se vor åndelige fattigdom, og så kan ånden berige os. Og Jesus siger til dem, dem jeg elsker, dem revser og tugter jeg. Hvad betyder det? Betyder det, dem jeg elsker, dem bygger jeg op? Og det er det, han i virkeligheden siger. Men vi må være villige til, at det sker. Vi må være villige til at indse, at det betyder en omvendelse. Dernæst beskrives det, at Jesus står ved døren og banker. Han ønsker et personligt nært forhold til os, men det er os, som skal åbne døren, så han kan komme ind. Det er virkelig en beskrivelse af det nære forhold til Jesus. Han ønsker at komme ind og spise sammen med os, fordi han er livets brød.
så han kan give os noget åndelig føde. Og så til sidst er der løn for sejr. Den, der sejrer, vil jeg give sæde hos mig på min trone, ligesom jeg har sejret og har taget sæde hos min far på hans trone. Så der vil også være nogen fra denne menighed, som sejrer en dag. Og hvor er det dejligt at vide. En sidste opfordring, som går igen. Den, der har ører, skal høre, hvad ånden siger til menighederne. Og vi har brug for Helligåndens ledelse for at se og forstå det, Jesus ønsker for os. Og på den måde, som vi nu har analyseret den første og den sidste menighed, sådan kan vi jo så selv arbejde med at analysere de andre menigheder og se, hvad vi får ud af det. Lad os bede. Og kære far i himlen, vi siger dig tak, fordi at du har stor omhu for dine menigheder. Du ved, hvordan menighedens tilstand er, lige fra den første menighed og til den sidste. Og vi beder, om du vil hjælpe os med at åbne vores øjne, så vi må se, hvordan du kan hjælpe os hver eneste dag. Fyld os med din hellige ånd, og fyld os med din styrke og kraft. Hjælp os til at tjene dig. Hjælp os med at opbygge den første kærlighed, i stedet for bare at svigte den. Tak fordi du vil være med os hver eneste dag. Vi beder i Jesu navn. Amen.